Hej og velkommen til Økonomichefen. Mit navn er Kasper. Forleden der var vi inde i Løvens Hule med vores nye startup, som producerer discs til sporten Disc Golf. Det du kan se lige her bag mig, det er faktisk nogle af de plancher, vi havde med inde i studiet til Løvens Hule. Vi var med i programmet i afsnit 2 her i januar, men optagelserne blev faktisk lavet helt tilbage i august sidste år. Og det betyder, at der allerede er sket rigtig meget, siden vi var med i Løvens Hule. Og i den her video, der vil jeg give jer en update på, hvordan det går med løftdiscs, hvad vi har lavet siden Løvens Hule, og hvad planerne er fremadrettet. Husk at give videoen et like, hvis den er brugbar, og subscribe, hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering. Som I måske kan se heromme på plancherne, så på det tidspunkt, hvor vi var inde i Løvens Hule, der havde vi omsat for ca. 2,1 millioner kroner, og det var primært gennem en Kickstarter i januar 2021. Så altså et lille hurtigt overblik over omsætningen her. 16.000 solgte enheder, ca. 2,1 millioner på det tidspunkt i august. Og der er det så delt op i den her Kickstarter-kampagne, som vi kørte, og så wholesale, som er salg til butikker. Og på det tidspunkt, der blev vi solgt i 42 individuelle butikker i 14 forskellige lande. Men vi fik desværre ikke nogen investering, så desværre heller ikke nogen løver med ombord. Så derfor har vi været nødt til at prøve at gøre det selv i stedet for, og vi er alle tre uden tidligere erfaring i iværksætteri, så vi har bare været nødt til at prøve at gøre det så godt vi kan, og finde en vej fremad så godt vi har kunnet. Og der er sket rigtig meget siden Løvens Hule. Vi er blandt andet flyttet ind et nyt sted, hvor der er mere plads til, at vi både kan have lager og kontor det samme sted, og det gør det utrolig praktisk, når vi skal sende ud til alle de her forskellige lande, som vi sælger til. Nu er hylderne med disks rent faktisk det samme sted, som hvor vi printer pakkelabels til at sende dem afsted med. Bare sådan en lille ting, det er sådan noget, der kan tage utrolig lang tid. Fordi før vi flyttede ind her, der sad vi i et lille loftsrum nede i byen, hvor der ikke rigtig var plads nok til at have et lager. Så vi havde altså bare vores computer der, og så måtte vi fragte disks frem og tilbage. Og det her med ikke at have tingene samlet, det gjorde både, at mange af tingene tog længere tid, og at der simpelthen var et større koordinationsarbejde i at få tingene til at køre smooth. Det er heldigvis blevet en del lettere nu, og det er rigtig, rigtig fedt. Noget andet, der også er sket siden Løvens Hule, det er, at vi har udviklet vores næste produkt. Da vi var med i Løvens Hule, der havde vi kun én disk, og det var den her Hydrogen, som vi kan se på billedet her, som var den, vi lancerede gennem vores første Kickstarter-kampagne. Og det er også den disk, Jan han sidder her med på thumbnailen til afsnit 2, og som I også kan se Asger kaste med i selve afsnittet. Men siden da, der har vi altså udviklet endnu en disk, og det er den her Borium. Og discgolf, det har meget til fælles med golf. Det er altså en golfsport, hvor man skal have et eller andet objekt hen til det næste sted, og så det sted, den lander, der skal man så skyde fra igen, indtil man på et tidspunkt kommer i mål. Og i golf, der er det så små bolde, hvor man har køller til at slå til dem med, og så skal man i et hul. Hvorimod i discgolf, der kaster man en frisbee eller en disk, og så der, hvor den lander, der skal man kaste fra igen, indtil man får den ind i sådan nogle kæder, som man kalder en kurv. Og der skal den altså blive liggende, for at det svarer til, at den er kommet i hul. Og hvis man får den i hul eller i kurven på det antal kast, som er tiltænkt, så har man fået par, fuldstændig ligesom i golf. Og der er altså også både birdie og eagle, og så hedder et hole-in-one i discgolf bare et ace. Så der er altså også noget terminologien, der er til fælles med golf. Og det går altså også igen ved disksene. Den her hydrogen, som Jan han sidder med her, det er en såkaldt putter. Det vil sige, at det er den sidste disk, man kaster på hvert hul. Det er simpelthen den, der skal i kurven. Det er den, man potter med. Og det, vi har gjort med den, det er, at vi har designet den til at flyve utroligt lige. Så det er simpelthen tiltænkt, at man kan stå over for kurven til sidst, og så simpelthen bare sigte direkte på kurven, og så skyde lige i den. Fordi disks, de har en tendens til at enten at dreje til den ene eller den anden side, afhængigt af, hvordan de er udformet geometrisk. Men den her hydrogen potter, den er så super stabil, så den holder virkelig sin linje rigtig længe. Og hvis du derfor sender den lige afsted, så bliver den ved med at flyve lige i rigtig lang tid. Borium derimod, det ligger i den helt anden ende af spektrummet. Det er en såkaldt driver, det vil sige, at den er tiltænkt at kunne flyve rigtig langt. Og I kan se her, at vi fik omkring 2500 backers, som pledgede lige omkring 200.000 euro her på den anden Kickstarter. Her er der installeret en plug-in, som hedder Backer Tracker, hvor man kan se udviklingen hen over tid. Og der kan vi se, at der var en rigtig stejl udvikling i starten, og så er den egentlig kørt sådan rimelig stabilt opad, og så er den accelereret lidt til sidst. Og så når det begynder at blive sidste chance, så er der måske nogen, der ender med at tænke, ej, jeg skal altså have den her, og så køber de den til sidst. Og det er meget normalt for Kickstarter. Faktisk så kan man også sagtens forvente på en Kickstarter at have en rigtig lang vandret periode her i midten, som bliver kaldt en slump period, hvor det simpelthen er svært at skabe salg. Så derfor skal man både vurdere, hvor lang man vil have sin kampagne, så man ikke nødvendigvis risikerer, at det går helt dødt i sådan en slump period, hvis man løber ind i sådan en. Det gjorde vi heldigvis ikke. Og for det andet, så skal man også overveje, hvordan man kan reklamere undervejs, så ens kampagne ikke bliver glemt. Men hernede under, der kan I se, hvad sådan en kampagne den består af. Og der er først og fremmest den her video, som er en virkelig vigtig del, fordi den viser, hvordan disken opfører sig i luften. Så vi har altså lavet sådan en video her, hvor vi forklarer, hvad ideen er med disken, hvor vi forklarer konceptet med designet. Den har sådan en rundet inderside, som gør, at den er virkelig aerodynamisk. Og så er der en masse eksempler på, at den bliver kastet, og hvor vi ligesom kan se en masse ting. Og den bliver kastet af nogle rigtig dygtige spillere, f.eks. Hjalte Jensen her, som er en af de dygtigste discgolf spiller i Danmark, og så bliver den i virkeligheden kastet lidt på forskellige niveauer, så vi kan se, hvor langt kan den sådan nogenlunde flyve ved forskellige spillerniveauer. Så der er altså først og fremmest den her video, som viser opførselen af disken. Og så ellers så har vi nedad her
nogle forskellige andre ting. Her der kan vi se den her rounded rim, altså den her rundede inderside på disken, som er det, der især er med til at gøre den anderledes end, end det, man plejer at se på markedet. Vi har et billede af det her. Det gør faktisk, at den her inderside den bliver formet lidt ligesom en dråbeform. Og sådan en dråbeform, det er den mest aerodynamiske form, man kan få. Og det er derfor blandt andet også den form, man bruger, når man designer flyvinger. Så ideen har altså været at optimere den aerodynamisk, sådan at den kan flyve virkelig, virkelig hurtigt og virkelig, virkelig langt. Måden vores designproces adskiller sig fra konkurrenterne, det er, at vi har udviklet en flyvebanesimulator. Så vi kan altså simulere, hvordan de her disks de opfører sig ud fra alle fysikkens love, inden i computeren, inden vi begynder at rent faktisk at lave en fysisk disk. Og det giver os en fordel i, at vi kan prøve en hel masse ting af. For eksempel så kan vi gøre det her med at prøve at finde ind til, hvad skal der til, for at disken den flyver så lige som muligt, og hvad skal der til, for at disken flyver så hurtigt og langt som muligt. Det kan vi altså gøre relativt effektivt og relativt billigt, fordi vi kan simulere det frem for at skulle ud og eksperimentere helt fra scratch. Hernede der har vi sådan en airflow-simulation, som sammenligner turbulensen for borium med den her rundede kant, og så hvis borium ikke havde haft den rundede kant. Og der kan vi altså se, at de her tornadoer, de her virvelvinden, der kommer nedenunder, det er altså ren turbulens, og det er altså rigtig, rigtig skidt for aerodynamik. Så det, man gerne vil have, det er, man gerne vil have noget, der minder om det her oppe, det her laminar flow, som man kalder det, hvor at luften den glider seamlessly hen over overfladen, i stedet for at skabe de her virvelvinden. Så selvom det ved første øjekast måske godt kan ligne lidt en farvelade og lidt en børnetegning, så er det altså en luftstrømssimulation. Og det er jo i virkeligheden ikke os, der har opfundet den dybe tallerken. Vi har bare udnyttet det, man vidste i forvejen, og som flyindustrien har vidst i rigtig, rigtig mange år. Og så har vi bare applejet det inden for et nyt domæne, som i det her tilfælde er discgolf. Og så kan vi se lidt mere hernede af, lidt mere information om disken, og noget om materialerne. Og så er der de forskellige pakker, man kunne købe. De ser sådan der ud. Og så lavede vi nogle add-ons, som altså er mulige tilføjelser, man kan lave på sin Kickstarter Pledge, som det hedder. Og der havde vi for eksempel den her Hydrogen, som var vores potter, som vi så har lavet med et nyt stamp i glowplastik, sådan at den lyser i mørke. Og man kan også købe t-shirts og en minimarkør, som er sådan en, man ligger der, hvor man er landet, så man kan se, hvor man må skyde fra næste gang. Og så havde vi nogle forskellige stretch goals, hvor der kom ekstra ting med. For eksempel så unlockede man gradvist i kampagnen de her nye stampfarver til disken, som er det grafik især, der kommer ovenpå. Det er sådan noget, man heatstamper på, og det kan man så gøre med forskellige farver. Og der har man så unlocket nogle rigtig cool nogle hernede. Blandt andet de her holografiske nogle, som skifter farve, afhængigt af vinklen, man ser dem fra. Booklet med noget information om flyvekarakteristika, og så har vi så også lavet den her mini i glow. Og så havde vi faktisk et stretch goal på 200.000 euro, som var, at man får sådan et backertag med sit founder-nummer. Du kan se det hernede. Altså det vil sige, det nummer, man har i Kickstarter-kampagnen, hvornår man har backet den, det kommer til at stå på den her. Men som du måske så op i toppen, så nåede vi jo rent faktisk ikke de her 200.000 euro. Vi nåede meget tæt på dog. Vi nåede 195.000. Og det vi så gjorde, det var, at vi besluttede at lave de her backertags alligevel, på trods af, at vi ikke helt nåede målet. Men så har vi bare fundet en lidt billigere måde at lave dem på, og så gøre dem lidt mindre, sådan at økonomien stadigvæk kan hænge sammen. Men selvom selve Kickstarter-kampagnen er slut, så er vi stadigvæk åben for pre-orders. Og det er nemlig rigtig smart, der kan man bruge sådan en service, der hedder BackerKit, som snakker sammen med Kickstarter, altså deres software snakker sammen. Sådan at man efter ens Kickstarter er slut, så kan man køre kampagnen videre herover med pre-orders. Og det, I kan se herinde, BackerKit tillader, at man laver sådan en pre-order webshop, som er sådan en pop-up shop, som man så lukker igen, når pre-order-perioden den er slut. Og her har vi så lavet nogle forskellige bundles, som vi tilbyder, som for eksempel kan være 2 borium, 3 borium, det kan også være helt op til 50 borium, og de her store pakker, det kan især være en måde at spare fragt på. Det kan også for eksempel være nogle butikker, som er interesseret i at få dem før eller andre, og så har de muligheden for at bestille en stor pakke her. Så det fede ved, at vi nu har 2 disks i stedet for 1 disk, der vi også kan lave mixed bundles. Vi kan simpelthen tilbyde, at der er nogle kombinationer af bundles med borium og hydrogen, altså driveren og potteren i samme pakke. Så det er altså super fedt at begynde at have flere disks, og det var også det, Jesper Buch han rigtig gerne ville have os til. Han ville gerne have os til at have lidt mere fart på, få nogle flere disks i sortimentet. Og det er helt sikkert også planen her fremadrettet at få disks nok til, at man kan gå en fuld runde kun med løftdisks. Og det kræver altså omkring 6-7 forskellige disks. Indtil videre har vi så 2, men vi arbejder også allerede på de næste. Så vi regner altså med, at slutningen på 2022, det bliver et tidspunkt, hvor man kan gå en hel runde discgolf, altså 18 huller, udelukkende med løftdisks, hvis man har lyst til det. Jeg vil lige hurtigt vise jer den her backer-tracker-funktion, fordi den er faktisk ret cool. Man kan nemlig gå ind og se dag for dag, hvor meget der er blevet fundet her. Og der kan vi se, når vi sammenligner det med vores gamle kampagne, hvis vi ser på hydrogenkampagnen her, og dens backer-tracker, så kan vi se noget meget interessant nemlig. Den her kampagne den startede nemlig ret godt ud med, at der blev pledget 26.000 euro den første dag, så 13.000, 14.000 den anden dag osv. Og så gik det op igen til sidst her til 11.000, 16.000 og 6.000. Det her det var så ikke en fuld dag, den kørte til sidst. Det var kun nogle timer en dag. Så jeg kan se altså, at der er nogle ret høje spikes i enderne, og den her i starten ligesom er faldet lidt ned, og så kørte den lidt lavt her. Men så her i midten, så hoppede den op igen, og så var det som om den aldrig helt faldt lige så meget ned igen.
så kørte den deroppe. Men i Borum-kampagnen så ser det lidt anderledes ud. Fordi her i stedet for bestillinger på 26.000, så blev der bestilt for 50.000 her den første dag. Og kampagnen startede endda først kl. 21 om aftenen. Så inden for de første 24 timer, så blev der altså bestilt for omkring 500.000 kroner af den her Borum-disk. Til gengæld så kan vi se, at bestillingerne de ligesom er faldet lidt undervejs, og der er ikke blevet bestilt lige så meget her, men stadigvæk rimelig stabilt. Og så den steget igen til sidst lidt i stil med Hydrogen-kampagnen. Men det her, det viser altså den power, der også er i at blive mere etableret. Det her med, at vi lige så stille får opbygget en following på sociale medier. Nu har vi over 4.000 på Instagram, og vi har over 3.000 på Facebook, og vi har snart 1.000 på YouTube. Og det gradvist at opbygge den her following, det gør altså også, at vi langt hurtigere kan komme ud med budskabet. Så derfor var det også nemmere at fortælle folk om den her Kickstarter, fordi vi simpelthen var i stand til at kommunikere det ud til et større publikum til at starte med. Og det fede er jo så, at det publikum, der følger med, jo netop er lige præcis det publikum, som er interesseret i at høre, når vi releaser nye produkter. Det er ikke nødvendigvis en garanti for, at de var interesseret i Borium, men de er i hvert fald interesseret i discgolf, og de er også interesseret i at se, når vi laver nye produkter, og så kan de jo altid tage stilling til, om det nye produkt, vi så har lavet, er noget, de også gerne vil prøve. Og det var der heldigvis rigtig god opbakning om, som I jo kan se her på kampagnen. Dog har der også været lidt skepsis og nogle misforståelser måske omkring det at bruge Kickstarter til at release produkter. For jeg tror, at rigtig mange, de kender måske ikke så meget til Kickstarter. De tænker det som en donationsplatform, altså hvor man crowdfunder for at få donationer. Men måden, vi bruger det på, det er i langt højere grad en måde at lave pre-orders på. Det er, at vi tilbyder folk at kunne bestille den her disk, før den egentlig bliver produceret. Så på den måde, så får man jo et produkt for sine penge. Det er ikke, fordi folk bare putter penge ind i vores virksomhed, og så får de ikke rigtig noget til gengæld. Men det kan man godt bruge Kickstarter til. Man kan godt bruge det til at samle donationer også. Men det er bare stort set aldrig det, folk gør. Det, de fleste projekter gør, det er, at de vil realisere et eller andet produkt. Og så til gengæld for, at man støtter projektet, så får man også noget til gengæld. Og det er jo typisk det produkt, man så er interesseret i, man rent faktisk også får. Så på den måde, så er det win-win for alle. Og derfor har vi også været meget inspireret af brætspilsverdenen, hvor det er meget normalt, at den samme brætspilsudvikler, de udgiver flere forskellige brætspil igennem Kickstarter. Fordi det simpelthen er en rigtig, rigtig god måde at release produkter på, hvis ellers produktet har en vigtig historie omkring sig, som skal fortælles. Og det føler vi både Hydrogen og Borium har haft, fordi de simpelthen har haft de her unikke design features, som får dem til at adskille sig fra det, der er på markedet i forvejen. Så det betyder ikke nødvendigvis, at vi har tænkt os at bruge Kickstarter til alle fremtidige releases, fordi der er også en hel masse ulemper ved Kickstarter, så det er altid trade-off, hvad man skal gøre. Men det er i hvert fald fedt at få bekræftet, at det ikke kun var held første gang, men at vi altså også var i stand til at gøre det en gang til, og at vi derfor har fået noget bekræftelse på, hvilke ting vi måske har gjort rigtigt, og hvilke vi har gjort forkert. Så Kickstarter kunne sagtens blive en mulighed igen i fremtiden, men som sagt, så kommer der også med nogle trade-offs, og det kan godt være, at vi vil prøve nogle andre strategier af også, for at se, om der er noget, der virker endnu bedre. Så altså siden Løvens Hule, der har vi løbende solgt gennem vores egen webshop. Det gjorde vi sådan set også før Løvens Hule, men det fortsætter vi med at gøre. Og så har vi altså lige nu mulighed for, at man også kan pre-order den her Borium-disk inde i pre-order-webshoppen. Så I kan se, når man trykker på den, så kommer man herind, og så er man altså direkte ind i den her pop-up pre-order-webshop. Vi har også et andet ret populært produkt, og det er de her Dyed Hydrogens. Så det er altså håndlavet det her mønster af en af vores venner, som er kunstner, en der hedder Erik. Og han laver altså de her meget, meget unikke designs, som også er ret populære. Og jeg glæder mig sindssygt meget til, at han kan prøve at lave nogle af de her med Borium-disken også. Det er en teknik, man kalder dyeing, altså ikke at dø, men D-Y-E. Og så binder farven sig altså kemisk til materialet og skaber de her virkelig flotte mønstre, hvis ellers man er dygtig til at lave det. Og det er han, ham her, Bursbrock Dyes. Så er altså mega fedt at have nogle af dem på hylderne igen. Så til de økonomiinteresserede, så kan vi se på salget siden Løvens Hule. Vi kan lige gå herind og så finde det her tal, det er i hvert fald Borium. Så Borium-kampagnen, den har altså solgt for ca. 1,7 millioner kroner. Og udover det, så har vi solgt for yderligere ca. 500-600.000 til butikker. Så alt i alt, så kan vi lige prøve at tage Hydrogen her også. Og lægge med ind. Det giver det her. Så altså næsten en halv million euro. Hvad giver det cirka? Det giver så cirka 3,6 millioner kroner har vi solgt for i de her kampagner. Og så var der de her 400.000 kroner i wholesale, da vi var med i Løvens Hule, plus de cirka 600.000 siden da, hvilket ligger cirka en million til det her, og giver os et samlet salg på omkring 4,6 millioner. Og hvis nogen havde fortalt mig, dengang vi startede, at vi inden for de første 12-14 måneder ville have solgt for omkring 4,6 millioner kroner, så ville jeg have været blown away. Fordi det er på trods af, at det ikke lykkedes os at få en investering, virkelig, virkelig en drømmestart, når man er iværksætter og prøver at få en ny virksomhed til at køre rundt. Altså et salg i den her størrelsesorden, det ville jeg først have forventet på måske år 3. Så det, at vi starter ud med at kunne sælge så meget udelukkende med et og nu kun
kun 2 produkter. Det er virkelig, virkelig både overraskende og nok også i virkeligheden ret heldigt. Så vi har heldigvis ramt hovedet lige på sømmet med de her første produkter, og nu skal fokus i 2022 bare være fortsat at udvikle nye højkvalitetsprodukter, som folk gerne vil bruge i deres spil. Og hvis du er interesseret i at følge med i vores nye disk, så kommer vi til at poste updates herinde på vores YouTube-kanal, hvor vi har en plan om også at prøve at tage seerne lidt mere med i selve designprocessen. Og her kan vi se, at vores Kickstarter-video faktisk har fået utrolig mange visninger, hvis man sammenligner med, hvor lille kanalen er. Altså hvis jeg sammenligner med økonomichefen. Altså en video, der får 17.000 visninger, det er jo ekstremt meget. Og især med så relativt få subscribers, som kanalen har her. Der er faktisk også udgivet et review her forleden. Løftdisk Panda. Det her, det er virkelig, what? 13.000 visninger på 13 timer. Da jeg så den i går aftes, der havde den fået 1.000 visninger på, ja okay, det var så også på 1 time. Så den bliver bare fortsat ved med at få 1.000 visninger i timen. Det er jo helt vildt. Men det her, det er faktisk et rigtig, rigtig fedt review, fordi han sammenligner vores Borium-disk med 2 andre disk, som også prøver at gøre noget kreativt for at gøre den mere aerodynamisk. Så det er jo bare rigtig god reklame også for disken, at der ligesom er så mange mennesker her, der ser det via andre kanaler. Og det er jo ligesom den power, der er i sådan noget influencer-marketing. Fordi grunden til, at han har en, det er fordi, vi har sendt nogle prototyper til ham og nogle andre YouTubers, så de kunne lave nogle reviews. Tusind tak, fordi du kiggede med. Giv meget gerne videoen et like, det er en kæmpe stor hjælp for kanalen. Og husk at subscribe og tryk på klokken, hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering. Det her, det var en video med en lille status og update på vores iværksætterrejseprojekt, hvad man nu end kalder det, Løftdisks. Det blev som sagt desværre ikke til en investering i Løvens Hule, men vi prøver at gøre det så godt som vi kan. Men indtil videre, så går det heldigvis fremad. Det går i den rigtige retning. Det kræver rigtig meget arbejde, det kræver rigtig meget tid. Men der er ikke andet for, end at bare knokle på, og så se, om vi ikke kan få opnået de her mål, vi har for 2022. Du kan også finde økonomichefen og Løftdisks på Instagram. Vi ses på internettet.